Hej sammen og velkommen til den her 1000 dages special. I dag så skal vi, så skal vi lave udfordringer, vi har fået. Den seneste video sagde jeg, skriv ned i kommentaren, hvad I synes, vi skal lave. Og så spurgte Sander, så skrev Sander, og så kom der en video. Så fik vi altså en udfordring for Anders Skov, og han skrev simpelthen, at vi skal vokse vores ben med gaffatape. Så vi vil altså bare begynde at komme i gang. Og vi slår sten, saks, papir om, hvem der gør det. Sten, saks, papir. It was at this moment that he knew. He fucked up. Fint. Ja. Så har vi tape på. Ja, jeg river af. Det var 3. Og jeg gør det på nu. Det lover jeg. Okay, lover du? Ja, 3. Begynder at spænde nu. 3, 2, 1, nu. Au! Fuck! Begynd. Det går fuck, Hannes. 3, 2, 1, 1. Hello, my friend. Au, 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 au. Vi har første ben her. Slap nu af. 3, 2, 1. I couldn't mærke det. Okay, jeg gør det på nu. 3, 2, 1, nu. Det gør faktisk retteren. Tak til Anders Skov for de her udfordringer. Den anden person, der også har givet os en kommentar, som vi har taget. Sander. Ja, det er Sander. Og han har altså sagt, at vi skal købe slik til ham. Sander, det tænker jeg godt, vi kan. Men så skal jeg lige have fat i dig. Så, Og det er 500 kroner slik. ja, det er 500 kroner slik. Jo, 200 kroner slik. 200 kroner slik til Sander. Og tak for kommentarerne, guys. Hvis I godt kan lide det her, så husk at smid et like og subscribe. Det støtter os, og det er helt gratis. Så tak fordi I så med i den her video. Vi ses i næste video. Sluk.